Og velkommen tilbage her til Minehead i England og UK Open 2016. Publikum her i Butlins Resort er klar til at bevidne finalen af 2016, som altså bliver en gentagelse af den fra 2015. Nemlig opgøret Michael van Gerwen, den forsvarende mester og verdensranglistens nummer 1, imod Peter Wright, som han slog for præcis et år siden. It's the moment we've all been waiting for as the Professional Darts Corporation proudly present the final of the Coral UK Open Championship. We are live on ITV Sport where 128 players came and 2 remain. And now, ladies and gentlemen, for your entertainment, for the thousands in attendance here in Butlins Minehead, it's time to meet the finalists. Ladies and gentlemen, would you please welcome last year's finalist, a former world finalist. Time to get this party started. Han har fortsat dartsportens flotteste hanekamp. Måske også den eneste, Peter Wright. Men det eneste, han sådan lige mangler for at bakke det 100% op, den her star-tilværelse, det er et af de helt store trofæer, nemlig en major-titel, som han endnu ikke har prøvet at vinde. Har været i et par finaler efterhånden. Blandt andet 2 mod van Gerwen ved en VM-finale og altså her i UK Open i 2015. Nu står han så igen her på scenen i den aller sidste kamp i turneringen. Dansende som altid i højt humør inden kampen. Spørgsmålet er så også bare, om han er det, når vi har spillet de her bedst 21 legs. Det er i hvert fald en kamp, hvor han skal hæve sit niveau for semifinalen. Det var en flyvende van Gerwen, vi så før. Men en ny kamp og altså en jagt på den her major-titel, som du var inde på før, Tobias. Og sidst torsdag mødtes de altså også i Premier League. Der fik han altså en over nakken med 7-2 af van Gerwen. Nu står han her så igen, Michael van Gerwen, nemlig i en finale i en major-turnering. Vandt altså 6 major-titler i 2015, har allerede vundet en her i 2016 i slutningen af januar måned. Og altså nu her på ny i finalen, den her gang i UK Open. Og han altså bare kan fortsætte med at have støvsugeren fremme og tage stort set samtlige turneringer på nær de der 2, som han allerhelst kunne tænke sig at vinde Premier League og VM. Det må han vente lidt med endnu. Michael van Gerwen, men ikke overraskende selvfølgelig med den måde, han har spillet på det seneste. Han står her i slutkampen, og så selvfølgelig fik lige sat trumf på mod Phil Taylor for lidt siden. Der spillede godt. Van Gerwen, han spillede bare bedre. Ja, som vi lige hørte også, Chris Mason var inde på før. Altså lige pludselig, så er det som om, at han eksploderer simpelthen, og så finder han altså både rytmen og det rigtige kast, og så er det ser så lejende let ud, når han smider dem ind. Det er altså utroligt. Og der skal Peter Wright altså, når han får chancerne, og dem vil han selvfølgelig få flere af i løbet af den her kamp, så skal han altså tage dem, for ellers så bliver det svært. Han er altså uhyggelig, van Gerwen, i øjeblikket. Van Gerwen, der har vundet de 4 seneste major-finaler. Han har været i tabte i World Grand Prix i november måned.
i oktober måned 2015. Det var til en anden skotte. Det var til Robert Thornton. Ja, men det er så svært lige i øjeblikket. Vi har haft 3 årtier med en Phil Taylor, som stort set støvsugede stort set alt, hvad der var. Og da så kommer der bare en, der faktisk er endnu bedre. Og det er altså svært for dem, der ligger lige i periferien under og godt vil have en major-titel. Spiller sig frem til masser af finaler, men så står han jo ansigt til ansigt med den grønne her, og han er altså ikke sådan lige at vippe pinden. Så der er ikke andet at gøre end at klø på, og så håbe på et eller andet tidspunkt, det lykkes. Han har bejlet til det længe, Peter Wright. Men på et eller andet tidspunkt, så lykkes det vel, og måske i aften. Michael Lepar, 125. Ja, flot nedspil her. Altså, først til 11. Ja, det er godt. Men no mercy. Og noget af det her, han skal finde frem, så han også lige kan få sat den tredje pil i samme felt. Ja, det er det hele, der skal gå op i en højere enhed i sådan en kamp her. Ikke kun scoren, men også de her lukninger, de skal altså sidde. Sådan. Flot spillet af Peter Wright. Peter Bar, 121. Peter Bar, 64. Sidste år, da de spillede finalen her, der vandt Van Gerwen 11-5. Men 1-1 nu. Ja, han sætter dem altså 2 af gangen. Og Van Gerwen ved jo, hvis han bare holder sin udlæg, så... Ja. Så kan han køre den hjem, mener du? Også det i den sidste fra Peter Wright. Og så er der pres lige pludselig på Van Gerwen. Dejligt. Håndtere de her udfordringer, der er. Kan ikke lukke 145. Nej, men spiller sig flot ned på 24 her. Hvis han får triplen ind på den første. Selvfølgelig stadig en chance. Ej, får ikke muligheden her. Det ville være godt for kampen, hvis han kunne komme ind og lægge lidt pres på Van Gerwen. Men han holder sit udlæg.
140. De her to spillere, der tidligere har haft nogle møder, der er endt ud i sådan nogle spydigheder mellem de to, Ja. hvor der virkelig er blevet sagt nogle ting. Ja, de har været gode til at komme med lidt udtalelser imod hinanden. Så det er både med spidse pile og albuer. Ja. Van Gerwen, der har følt sig meget provokeret af den måde, Peter Wright her har ageret på scenen, efter de har mødt hinanden. Ja, han har kaldt ham babyface op til flere gange. 170. Det kan jo også være positivt. Det kan det. Han er jo ikke så gammel, så... Sådan. Bryder altså Peter Wright her til stillingen 3-1 nu. Og her var det hard face på Van Gerwen. Og han er virkelig opsat, kan man se her, på at få gjort den her kamp meget hurtigt færdig og sat en tyk streg under, hvem det er, der reagerer. 134. Men det er et fantastisk snit, de begge to spiller med lige pt. Oj, hvor er det godt. Ligner en, der vil prøve at slå sin egen rekord for den højeste gennemsnit for en tv-kamp, som kun er nogle få uger gamle. 134. Er meget tæt på i øjeblikket, men det er selvfølgelig en lang kamp. Michael Dubois, 47. Ja. Man får chancen om lidt igen. Og Peter Wright kan blot spille sig ned, men det er Van Gerwen, der står på ren dobbelt. Håb på en misser her. Ja, 18. så får han altså muligheden for at bryde tilbage her med det samme, Peter Wright. Kigger langt efter den. Den er der ikke. Så er kikkertsigtet straks bedre hos Van Gerwen. Og her mod den første lille pause i den her finale ved UK Open, der er det Van Gerwen, der er på 4-1 efter de første 5 spillede legs. Vi tager en pause, og så er vi tilbage her fra Minehead om en lille øjeblik. Leads 4-1 and is on course to defend his title. UK Open 2016 finaletid her på TV3 Sport 1 og på Viaplay. Om præcis 24 timer er der gang i det her nye spændende reportageprogram om FC Græsrødderne, Danmarks allerbedste Serie 4-hold, som vi følger tæt her på kanalen, ligger altså i forlængelse af den her altid underholdende fornøjelige mandagsflade med FC Nordsjælland, FC Midtjylland her på kanalen fra 18:15, efterfulgt af Superliga XL og så FC Græsrødderne. Her Peter Wright skal forsøge at
komme tilbage i den her finale-dyst imod den forsvarende mester Michael van Gerwen, der er foran med 4-1 efter de første 5 spillede legs. Vi spiller bedst af 21, først til 11. Men han spiller jo som sådan ganske fint, Peter Wright. Han spiller bare mod en, der spiller ekstra fint. Ja, altså der er jo ikke noget i vejen med hans spil. Ligger på ganske fint gennemsnit, men van Gerwen er altså lige på en anden planet i øjeblikket. 140. Rent spillemæssigt. Og har det altså med at lige skrue op for tempoet, hvis det begynder at knibe lidt. 100. Peter requires 61. Og den skal så helst lukkes, Peter Wright. Dobbelt 16. Ja, sådan. Peter Wright. Seven legs Michael to do first. Game on. Og det er godt fuldt op af Peter Wright. 137. '84. 98. Michael Nicole, 126. Og 32 tilbage. Fint spillet ned her af van Gerwen. Også flot her af Peter Wright. Men altså, Gerwen først. Og svigter ikke. Michael van Gerwen. 8 leg is Peter to trip first. Game on. 5-2. Og snitmæssigt lige hælende af van Gerwen. Ligger meget ens. 60. 96. Ja, så bliver der lige sat tryk på fra van Gerwens side. 180 nummer 3 for van Gerwen. Peter Wright har også lavet 3. Ser godt ud det her. Wright? Og så i bull. Og har været en god en her. Og lige komme lidt videre på. Oh. 92. Peter required 25. Dejligt det her, Peter Wright. Sikker lukning. 96.
Oj, 120. der var ikke nok fart på. Nej. Den vil i hvert fald ikke blive derinde. Men så er det godt på 2 og lave 120. Så blev den byttet. Meget, meget flydende kast her for Van Gerwen. Michael Iroquois, 105. Den der fart, han gør det med. Og så stor overbevisning. Det falder ham så naturligt bare at kaste dem ind i de rigtige felter, så det ser altså svært ud. Det er jo som at se ham sidde med en kugleramme, og så bare kaste de tal over, han mangler. Ej, hvor er det godt. 77. Peter. Det var ikke tidspunktet i eget udlæg. Den kan koste. 120. Ja, han vil så gerne. Og det er der ikke noget at sige til. Og så skal der tryk på her, Peter Wright, hvis du skal holde dit eget udlæg. 97. Michael Iroquois, 146. Peter Iroquois, 146. Det vil være et meget velvalgt tidspunkt at tage finalens højeste. Ja. Og han er på vej til det. Så skal den sidste også bare lige sidde der. Det er synd. 2 helt perfekte til at starte med. Ja, hvad så? Ja. Sådan er det bare. Der er ikke rigtig noget at gøre ved det simpelthen. Anden at lukke, når man har chancen. For ellers så æder han den altså stille og roligt. Ham her, MVG. Michael van Gerwen for Holland er nu oppe på en 7-3-føring her i finalen ved UK Open 2016. De spiller bedst af 21, først til 11. Og han er nu bare 4 legs van Gerwen for sejren. Men intet selvfølgelig afgjort her endnu i Minehead i Butlins Resorts. Vi tager en reklamepause, og så er vi tilbage. Fortsættelsen på finalen af 2016. UK Open 2016 afgøres netop nu her på scenen i Butlins Resorts i Minehead i det sydvestlige England. Finalen, der lige nu står mellem Michael van Gerwen, den forsvarende mester, imod Peter Wright i en gentagelse af finalen fra 2015. Og det er med samme fortegn van Gerwen i front. Også med en komfortabel føring. Efter de første 10 spillede legs, der er van Gerwen på 7-3, og bare 4 legs er han van Gerwen fra at tage sin anden sejr nogensinde, sin anden turneringssejr nogensinde her ved UK Open. Og ligger godt for land her på den her side af pausen. En svær mand at have med at gøre i den her weekend. Også i den her weekend. 100. Ja, det er kun lige mere omkring jul, han bliver medgørlig. Ja, det er
der har han det samme problem, som de andre har. Noget, han så gerne vil have, men som er så svært at få. Den VM-titel igen. Så må han jo blot træne op til det næste VM, og det kan han jo gøre ved at vinde en 5-6 major-titler undervejs. Ja. Han gør et godt forsøg i hvert fald på at lægge an til en ny titel. Men der er flere store major-turneringer på vej i løbet af året her, inden vi slutter af med VM i december. Kommer lige nøjagtigt ikke på lukning, Peter Wright. Spørgsmålet er så bare, om han overhovedet får chancen. Dobbelt 4. Ja. Han gik efter den. Og giver så skiven skylden. Ja, det er klart. Det kan ikke være hans eget skyld. 95, Michael Luquan 4. Ja. Altså, fører 8-3 og er stadigvæk meget, meget opsat og tændt på at køre denne her så hurtigt i hus som overhovedet muligt. Netop også fordi de to her har sådan lidt kørende indbyrdes også. Og en sejr, en finalesejr, der vil give 60.000 pund. Men ikke noget, der sådan sammenlignet med mange andre turneringer vil få Van Gerwens bankrådgiver til at ringe i morgen og høre, hvad det er for noget. Nej, det er altså ikke den major-turnering, der giver flest penge, men 600.000 kroner er da værd at tage med, når man nu alligevel er i nærheden. Og han er i den grad i nærheden og til stede her, Van Gerwen. Lidt af de attityder, som vi et eller andet sted har siddet og savnet for ham i dag. Også i den tidligere kamp, hvor han selvfølgelig var totalt ovenpå, uden at spille sig ud. Men også i aftenmatchen lørdag aften, hvor han heller ikke sådan var oppe på det niveau der. Ej, men vi også, altså vi kunne se, at han var koncentreret mod Phil Taylor. Det var en vigtig kamp for ham at lige få kommet videre for den kamp, men ellers har han haft et forholdsvis blødt program op til semifinalen og nu finalen. 58. Michael Luquan 76. Ja, det går så stærkt, at Peter Wright knap nok når at opfange det her. 9-3. Sidste år blev den 11-5. Det kan være, at den bliver... at der bliver sat endnu mere tykt streg under det her opgør mellem de to. 93. Ligner heller ikke en mand, der rigtig helt tror på det længere, Peter Wright. 140. Han har altså også nu det her snit, som han lå med i semifinalen. Ja. Og det, som vi også snakkede om, ikke er, det er ikke nok til at vinde UK Open. Det er ikke nok til at vinde over Van Gerwen i hvert fald. Der skal du på den rigtige side af 100. Og samtidig så skal din lukkeprocent også op.
Michael requires 74. Og sådan gør man det. Van Gerwen nu bare et læg fra at genvinde UK Open. Ja, det kan jeg slet ikke forestille mig kan gå galt. Han skal tage 8 legs i træk nu, Peter Wright, for at vinde den kamp her. Men selvfølgelig også en Van Gerwen, som umiddelbart har det bedst med, at han får lov til at spille finalen, lige efter han har spillet Ja, semifinalen. Det har han haft stor succes med før, og ser altså også ud til, at det går fint igen i dag. Sådan en semifinal at varme op på, og så klar til finalen. Et lille skævt smil kommer der. Han ved godt, hvor god tur han har i den lige nu. Ja, det er... Og Peter Wright, han står og spraller lige nu. Ikke med samme smil, som når han kommer på scenen i forbindelse med sin entré. Men mere fordi det er de sidste krampetrækninger for hans vedkommende. Ja, Peter Wright, så fyrer lige en ordentlig 148-lukning af her. Så vi kan få et sæt mere. God start. Ej, sidder lige under. Og så kan han afgøre det med en enkelt pil, Van Gerwen. Nej. Og så ikke alligevel. Han trækker lige spændingen. Og så laver han en dobbelt i. Det var ikke... Men han ligner ikke en. Det bekymrer så meget, og det kan jeg godt forstå. Ja. Ja, han får selv lov til at save den hjem, Van Gerwen. Godt spillet her. Peter Wright spræller stadigvæk. 100. Ja. Fortsæt der bare, Peter Wright. Ja. Så det gør han da her. Det ville da være skønt, om ikke andet, at han kunne lave en nitarter her. 140. Peter Wright, 140. Ja. Triple 19. Ja. Den sidder der også. Og så dobbelt 12. Peter Wright. Nej, så tæt på. Det var synd. Fantastisk her, Peter Wright. Og det var lige så selv Van Gerwen, han også nød det næsten. Ja. At være en del af den 139. afslutning på kampen. Han er selvfølgelig stadig med, Peter Wright. Og han bliver ved med at tage legs. Ja. Oj. No score. Michael requires 64. Der. Og så afgør han det her. Van Gerwen genvinder UK Open. For andet år i træk kan han lade sig kåre som mester i den her meget, meget prestigefyldte og store turnering i Minehead. Og for andet år i træk, der går det altså ud over Peter Wright fra Skotland. Ny majorsejr, og majorsejr nummer 15 i karrieren til bare 26-årige Michael van Gerwen. Det lå lidt i kortene ingen i den her finale, at det var The Green Machine, der skulle fortsætte med sit triumftog her i 2016. Og det momentum, han bare har opbygget her hen over de seneste par uger, tager han altså også med herinde i UK Open. Og selvom han lige viste lidt her til sidst, Peter Wright,
så sad man aldrig med fornemmelsen af, at det var ham, der kunne gøre det her. Nej, han kom for langt bagud meget hurtigt i den kamp her, og Van Gerwen lignede hele vejen igennem en spiller, der havde fuldstændig kontrol over den kamp her, og fik også ligesom givet ham lidt her til sidst. Forærede ham faktisk et enkelt æg, og var lige ved at forære ham et mere her ved Nidarteren. Han var ved at lukke. Og så står de her igen til præmieoverrækkelsen. Trofæerne skal uddeles. De her to rivaler, Wright og Van Gerwen. And gentlemen, once again, a thrilling final, and now it's time for our presentation. Would you please welcome, on behalf of our title sponsors, Coral, Claire Edwards, and on behalf of the Professional Dance Corporation, Mr. Tim Reynolds. And now, ladies and gentlemen, your runner-up, receiving his trophy and £30,000, and it goes to Mr. Entertainment himself, Snakebite Peter Wright. 30.000 pund, godt 300.000 kroner til familien Wright. Og klapsatte var der nede for konen. Der skal også bruges nogle penge på hårfarve og stof og symaskiner. Det er ikke helt billigt. And now, ladies and gentlemen, the moment we've all been waiting for. Our winner, receiving £60,000, the magnificent trophy. And ladies and gentlemen, the incredible nine darter on the way. And now, here he is. And still, the Coral UK Open Champion, MVG Mighty Michael and Garley! 60.000 pund til Michael van Gerwen. Og selvfølgelig pokalen, der symboliserer, at han er UK Open-mester 2016. Major-titel nummer 2 til Van Gerwen her i 2016. Og det er en tendens, der selvfølgelig ser ud til at fortsætte med herren her i de her majors-turneringer, der ligger i løbet af kalenderåret. Dem er han er bare så skarp til at snuppe og får det virkelig til at fungere over en længere periode. Og nu skal vi høre fra vinderen. Congratulations once again. I think you love it here in Minehead, don't you, the way you play here? Yeah, of course. As long as I win, I love every tournament. And I'm playing really well, and I'm really pleased with another trophy. And that I can show everyone my performance again. I had 4 170 finishes. I had a 9-darter. I'm winning the tournament. What can I wish and expect more? It's fantastic for myself, and I want to say thank you, everyone, and I'll be back. I'm sure you will, Michael. You've had to do it the hard way. You've had to play against a very hard finalist once again in Peter Wright. You've had to beat Phil Taylor this evening in the semi-final. You were close to your brilliant best once again, weren't you? Did you feel like that was just almost as good as you can get? I think against Phil, I had to turn up because he was playing really well, especially in the beginning. He come 4-1 up. If you don't turn on the channel, you're never going to win, and I'm really glad I did. This is a fantastic team for myself, but I'm working really hard for this, and I'm really glad it's paying out. And yeah, once and all, I love this game, and I love what I do, and I hope I can make a lot of people happy at home, but also here in the venue. Well, you certainly do. Peter, if I could just grab a quick word with you. Thank you for now, Michael. Peter. Once again, Peter, you've played your part in this tournament here in Butlins Minehead. They love you here.
Disappointment, though. I mean, he's a phenomenal player, isn't he? Oh, yeah, no, he's the best player on the planet, and I'm sorry to let you guys down. You know, sorry, but I'll get him next time. Listen, I don't think they think that you've let them down in the slightest. How about that 9-darter? Almost went in for you, didn't it? I was thinking, oh, it'd be great to hit a 9-darter against Mike. We'd split the money. No, I'll thank all my sponsors, my wife, she's not very well at the moment. Joe, thank you for doing my hair and everything. Happy Mother's Day to everybody. And love you all kids back home. And Flatty, Nibsy, Slug, love you. Hey, cheers, guys. Well done, Peter. I know you'll be back for more. Michael, if I could just have one more word with you. Thank you very much, Peter. Just finally, where does it go from here? The year is still very young. It's only the beginning of March. You've got so many more titles. You really want to dominate this year, don't you? I want to dominate all the time, but it's not always possible because sometimes, like him and Phil, they also beat me sometimes, and sometimes you need to accept that. But at the moment, I'm doing really well, and I'm happy with my performance. I'm happy how everything is going. I'm doing well also in the Premier League, and yeah, what can I wish more? This is a fantastic for myself. He's growing up to one of the best players there is. And look what he's doing the last 3 months. After the World Championship final, I played him. He's doing better and better, and but I'm really glad I still beat it here. Sorry, mate. Very good words. Ladies and gentlemen, he is a phenomenon. I'll give you Michael van Gerwen. Michael van Gerwen, mesteren for 2016 her ved UK Open. Ham og Peter Wright, de skal i aktion igen på torsdag. Det skal de i Premier League-stævnet, der selvfølgelig kører sideløbende med de her turneringer, altså på torsdag. Og det kan man se her på TV3 Sport 1 fra kl. 20, hvor dartspillerne fra Premier League tager forbi Nottingham. Husk, masser af sport den kommende uge med Champions League-fodbold, og så selvfølgelig i morgen Danske Superliga-rundens allersidste kamp. FC Nordsjælland mod FC Midtjylland fra 18:15. Michael Fodendal og Tobias Faxø siger tak for i aften.